Hans Jørgen, nu sidder vi i din Jaguar her. Hvad er det for en særlig frihed, der er forbundet med biler og det at køre? Ja, det er, hvis vi siger, at den mest elementære frihed, der findes, det er bevægelsesfriheden, så er det jo sådan, at en bil, den forlænger, og den differentierer, og den muliggør den frihed i helt ekstrem grad. Det er det ene. Det andet er, at det er jo ikke bare en bil. Altså, alle biler har det ved sig, at de giver den frihedsmulighed. Men hvis det så samtidig er en rigtig god bil, så begynder det at blive sjovt. Er der en særlig frihed forbundet med lige netop at køre Jaguar? Nej, det ved jeg sådan set ikke, men altså, det er igen det, jeg skal lige citere den islandske Nobelpristager Haldur Laxness. Han sagde engang, den der kun har blik for det nyttige, vil aldrig kunne se skønheden. Jeg skal lige tilføje, at han kørte selvfølgelig Jaguar. Det er i en vis forstand næsten som at gå i et rigtig smukt dansk kultiveret landskab. Så er det ligesom om landskabet siger til mig, at du er velkommen. Og sådan har jeg det også med bilen. Når man sætter sig ind i den, så er det næsten som den siger, velkommen. Jeg håber, du får en god tur. Det synes jeg er rart. Et hus ude på Helgenæs, hvor det er meget smukt, og der det er helt vidunderligt at ligge og cruise igennem landskabet der sådan sommerdag, især lige når rapsmarkerne er sprunget ud. Og så er al tankevirksomhed fuldstændig slået fra, og det er bare sanserne, der er til stedeværende. Det elsker jeg. Og så har jeg 6 CD'er liggende om bag i. Og når det rigtig er sjovt, så sætter jeg bossen på, og så kan man trykke den af. Where